De skal nu høre fire almindelige danskeres helt almindelige meninger om almindelige emner i det almene Danmark. Jeg synes, vi danskere skal være stolte over, at vi hjalp jøderne ud af Danmark under krigen. Og nu er der også blevet lavet en film om det på engelsk. Der var en masse danske fiskere, der helt uden tanke på deres egen sikkerhed, tog en masse penge for at sejle jøderne til Sverige. Og der synes jeg nok, at vi kan lære noget af det i dag med de der libanesere, der sidder i den kirke i København og skal rejse hjem. Fordi de skal ikke betale en rød øre for det, men bliver sendt derned helt gratis. Jeg forstår ikke det med al den atomnedrustning. For eksempel så ved jeg da, at vi alle sammen består af atomer. Så hvad er der egentlig talt galt med atomer? For eksempel så har jeg en pudelhund, der hedder Pudel, og den er da også lavet af atomer. Men det er da ikke ens betydende med, at jeg skiller den ad og støber den ind i cement og graver den ned i haven. Så jeg synes lige, vi skulle tænke os om en ekstra gang, før vi skrotter alle de atomer. Jeg synes, det er for dårligt, at de der jugoslaver slås med hinanden og alligevel spiller fodbold. Man kan da ikke begge dele på én gang, og der synes jeg, at EF godt kunne være med til at give Danmark en chance for alligevel at komme med til EM i fodbold. Og så lade jugoslaverne koncentrere sig om krigen. For hvis den er så vigtig for dem, så må de alligevel være ligeglade med, om de kommer med til EM. Jeg tror, at vi er mange, der føler, at pornomessen i Forum ikke tager skridtet fuldt ud. Nu behøver pornografi jo ikke bare at handle om nøgne damer. Det kan også godt handle om smukke ting. Og jeg har for eksempel selv forsøgt at få en stand på udstillingen, men det jeg fik afslag, og det er en skønt, at jeg som overlærer på en centralskole har mere end 30 års erfaring med mine drengeklasser og drenge. Jeg tror, at der er mange, der ville blive chokeret, hvis de så, hvad en pegepind og et stykke tavlekridt kan bruges til. Men så er dem på pornomessen, så er de også selv ude om det, hvis de partout vil satse bredt og ikke gå ud i store erotiske udskejelser. I weekenden blev der afholdt angstfestival i Jylland. Landsforeningen Det Splittede Sind, der stod bag arrangementet, udtrykker stor tilfredshed med foreningens arbejde, fordi det er utroligt betydningsfuldt, at medlemmerne plejer omgang med ligesindede. Socialforsorgen har begejstret hilst initiativet velkommen, fordi det har suget så mange medlemmer til sig, at det bogstaveligt talt har taget trykket fra ventelisterne til alle de populæreste institutioner under forsorgen.